fra fredag aften den 5. januar frem til mandag morgen den 8. januar. Møller i uge 4. fra regionaltog mellem Københavns Hovedbanegård, Nørreport og Østerport. De henviser dig i stedet til at benytte S-tog på denne strækning. På Østerport station kører der tog mod Helsingør. Flere tog fra Københavns Hovedbanegård kører tidligere. The 142 train to Helsingør.
Absolument.